What's up guys, my name is Cook. For i dag, der skal jeg unboxe den her. Okay, den her, som er teknologi fra Trap Team, Skylanders Trap Team, og ja, jeg spiller sådan noget Skylanders i hvert fald. Den skal jeg unboxe i dag, og skal jeg unboxe den her, som er uddød, som jeg skal unboxe i dag. Ja, fra Trap Team også. Og så skal jeg spille, eller så skal jeg unboxe den her helt nye Skylanders Superchargers. Ja. Og som I kan se heroppe, så er det PlayStation 3. Jeg skal lige få se på figurerne. Jeg skal unboxe den her. Der er en bil her. Så er der Stealth. Hvilken hedder Stealth? Den her hedder Hot Streak. Den her over hedder Spitfire, eller sådan et fucked up navn. Spitfire og Hot Streak. Så den her, det er en Stealth Super Shot Stealth. Ja, det er derfor det jeg skal unbox today. Og hvis I ikke ved hvad det betyder i dag. Tror jeg. Ja. Så unboxer jeg den her. Jeg sagde, yes! Eller det gør jeg også nok ikke. Det var bare min mor altså. Og jeg er hjemme hos min mor. Som I nok kan se, har jeg flyttet. Eller det kan jeg nok ikke se. Det har jeg i hvert fald. Jeg vil nok også lave en roomtur på et tidspunkt. Den er faktisk meget fed. Som jeg lige kan se. Jeg skal lige få rykket lidt skød. Så. Den er meget fed. Det er den, jeg unboxer indtil videre. Så skal vi fandme til at unbox that motherfucking shit. Og det betyder, at det er motherfucking. Det gik fandme stærkt. Jeg tror, de har glemt at pakke den. Fuck det godt. Det er i hvert fald en mig og min lillebror Amen, som I nok kan gå ind og søge på YouTube. Har virkelig meget ønsket os uddøde, fordi så skal jeg fange en, der hedder Wolfgang fra Trap Team i hvert fald. Den er faktisk meget fed også. Du bare kender til min mors kæreste. Den er meget fed. Synes jeg selv i hvert fald. Men så skal vi endelig til at pakke og unboxe det. Og det betyder det. Skal vi lige se her. Nå. Ved du hvad, man fuck up med mig herovre. Det siger jeg, fordi jeg er dum eller sådan. Jeg skal ikke tage den alarm der. Jeg skal ikke tage den alarm der. Fuck. Fuck, det ser fedt ud. Jeg skal godt kunne åbne det her fucking lort, mand. Det kan jeg godt se, jeg ikke er vant til. Det nok har været en idé at tage en saks med, eller kniv eller sådan noget. Fuck, der går det. Har vi det med her? Jeg har et bælte. Ja. Så vi tager det her. Den kan jo det. What the fuck? Det ligner ikke, at jeg kan det. Ej, jeg ruller mig lidt mere tilbage, så jeg godt kan se mig flot i ansigtet.
My beautiful angel. My beautiful face. Hvorfor fanden vil jeg gerne have det der? Ej, mand. Det er virkelig noget lort, det her. Ja, det er det ikke. Det var. I må lige gerne. I må gerne lige forklare mig ned i kommentarerne om, for eksempel lad os sige, den her bil, om den godt kan bruges som, altså til andre end den der. Skriv ned i kommentarerne, fordi jeg har nu sådan. Okay, vælg lige, hvis I ikke kunne se det. Så se lige, om den her bil godt kan bruges til andre end ham her. Altså, som også er ild. Hvis den der, den er jo ild, så om jeg godt kan bruge en anden der ild. Det kunne være nej, undskyld. Det var der ikke nogen, der så. Men det kunne være meget nice, hvis jeg godt kunne. Ja. Fordi jeg ved sgu ikke nogen skid om det her, mand. Hvis jeg godt kunne få 8 minutter. Det er allerede gået 6 minutter, jeg er klar, mand. Ved du hvad, jeg synes slet ikke, I skal se, at jeg piller den her, mand. Så. Hej igen. Jeg har egentlig fået. Jeg skal bare lige have rivet ordentligt. Ej, sådan det, mand. Ej. Det der, det skal lige skrive lidt. Og bare den, der kører sådan her, mand. Ej. Det er bare irriterende. Jeg tror bare, jeg gør sådan her, hvis jeg godt kender det. Sådan der. Burde man ikke have et plakat eller sådan noget? Burde man ikke det? Står ikke det? Driv ondskaben til vandet. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jeg kan i hvert fald ikke se, om man får det. Nej. What the fuck? Nå. What? Nu har vi i hvert fald spillet, som jeg skal spille her i dag. Det kan jeg bare ikke komme til at se, fordi jeg har fucking optagningsprogram på min fucking PlayStation. I må gerne lige skrive noget i kommentarerne, om I har nogle idéer til den. Fordi I don't know. I hvert fald. Ej. Skal lige passe på, at jeg ikke ødelægger den. Jeg har meget skøjt ude her. Hvis jeg var i tvivl, så er jeg i gang med at åbne han her. Ham her. Kom der. Hold nu, men i hvert fald, I kan få lov til at se ham. Hvis I kunne se det. Det er ikke bilen, og det er heller ikke stoffet, og det er heller ikke portalen. Det er han her Grave her. Han er så meget nice ud. Det er han så lysende. Nej. Men i hvert fald, det er ham. Jeg lige åbner, han ser faktisk meget nice ud. Han vil jeg i hvert fald gerne bruge på et tidspunkt. Eller ham skal jeg bruge på et tidspunkt. Ellers vil jeg bruge helst en bil, men nu åbner vi bilen. Dun, dun. Da, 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 da,
Men så lad os bruge den som livestream-video. Nu er det sådan der. Ej. Ups. Lige sådan et live-show. Men så skal vi fucking lige have sted for det her, mand. Jeg flækkede lige nu. Okay. Det ser ret godt ud. Jeg har alle Skylanders nu. Indtil videre. Når der kommer nogen nye, så har jeg ikke. Hvis jeg lige kan få hende her under, den fucking fod. Sådan. Så fik jeg hende her ud, mand. Og nu endelig til det seje hotel. Det er faktisk meget nice ud. Hvorfor? Jeg skal kunne for det. Sådan. Jo, der var sgu da en plakat lige her, men hvor er det dumt. Hvor er det dumt. 6 plus 5. Hvad er det? 11. Kun gået 11 minutter. Eller kun. Fuck. Sig det fucking løgn. I skal ikke skrive noget i kommentarerne. Nu har jeg jo meget fundet ud af det. Tror jeg. Nå. Fuck det, vi prøver sgu da bare alligevel. Så har vi også fået sådan en her, man kan til. Og så sådan en her. Battlecast, hvad fuck er det? Nu er det fucking godt 12 minutter. Hvad? Wow. Nitro Blast. Eller det er Spitfire, ikke? Spitfire. Nitro Blast. Deal 4 damage. Nej. 4 damage to the active enemy. Jeg ved faktisk ikke, hvad fuck det betyder. Hvad fuck er det her? Nå. Så stuffet. Enchanted blades get plus 2 attack until the end of your next turn. Jeg tror ikke, jeg forstår det begge to. Lad os lige prøve Spitfire. Nitro Blast. Jeg ved ikke rigtig, hvad fuck deal det betyder. Jeg tror, det betyder del eller sådan noget. Del 40 damage. Jeg er ikke særlig god til engelsk. Damage. Skade eller sådan noget, tror jeg. Til aktiv enemy. Altså skurk til mig. Og Enchanted Blades, I don't know, det ved jeg faktisk ikke, hvad det betyder. Men så, giv 20 plus angreb indtil end of your next turn. Indtil end. Slut af din næste tur.